Som studiesekretær er jeg ofte den, som de studerende går til først. Jeg hedder Anna Amalie Jensen, og jeg er studiesekretær her på Erhvervsakademiet Dania i Silkeborg. Det er et meget alsidigt job. Selvfølgelig sætter jeg mig ved min skrivebord, jeg sætter mig foran min PC, jeg svarer på de mails, der kommer, og telefonhenvendelser. Og så er der selvfølgelig også skemalægning, der er eksamensafholdelse, der er introforløb, og der kan også være praktiske ting, som lige at gå en runde, gå ned i lokalerne og klargøre til nogle forskellige ting. Så det er meget alsidigt. Der er faktisk mange ting, hvor man indsamler en masse, og så får det til at gå op til sidst, at man er den, der ligesom gør det færdigt. Altså med rollen som studiesekretær, kommer man til at kende nogen mere end andre, men nogle af de studerende kommer man til at kende rigtig godt. Og også dem, man lige på vej, når man siger godmorgen, lige får spurgt til et eller andet, de har fortalt, det her er lidt svært, eller det her godt, eller det her gik super, eller har vi styr på det her sammen. Så man, det bliver jo sådan, at man kommer til at kende dem, og også hilser på dem, altså hvis man møder dem ved købmanden, eller ser dem på cykel, eller ikke også, ja. Det er rart at være den person, de går til, så man ved, at man har en betydning for dem, og man er nogle gange ansigtet ligesom på deres uddannelse, måske særligt i starten, fordi man også har meget kontakt op til, at de starter her. Når man følger nogen fra, de starter, altså på første semester, og de så bliver færdige, f.eks. på handelsøkonomen, så kender jeg dem jo, altså når de er færdige. Og når vi står dernede, så kan jeg huske deres forløb, og jeg kan huske deres eksamener. Jeg kan også huske, hvis de har ramt noget, der har været svært, man har hjulpet dem med. Det er det, der er fedt. Altså det, at man kender de studerende. Hvis der har været en studerende, som måske har haft lidt svært i en eller anden sammenhæng, måske i den studerendes privatliv eller andet, der har været noget, der lige har rystet lidt, det har været svært, det har været op til en eksamen, der har været pres på. Det der med at hæppe på nogen, og det så lykkes, det er jo fedt. Og jeg har også oplevet, at når de så er færdige, så kommer lige op, og det er jo ikke, fordi man skal det, man kommer op lige og siger farvel, der er nogen, der kommer lige med et stykke chokolade eller sådan. Og det er jo en lille ting, men det der med, at der er nogen, der faktisk har sat pris på, at man har alligevel fyldt et eller andet for dem. Altså den nærhed, der er i det. Det er det fedeste ved at være studiesekretær.